Soldatens juleaften af Willy Sørensen. Willy Sørensen han var en dansk filosof og forfatter, og som stod bag flere kulturpolitiske projekter. Udover Soldatens juleaften, så står han blandt andet bag tidsskriftet Vindrosen. Han blev født i 1929 og døde så i 2001. En juleaften skal en pligtopfyldende soldat springe ud fra et fly med en ABC-bombe i fjendens land. Under udspringen forstyrres han af nogle engle, som kommer med budskabet om, at han skal være den nye Jesus. Englene ønsker at overbringe Gud en hilsen i form af bomben. Soldaten indvilliger i at give dem bomben, blot de ikke spiller bold med den. Englene hjælper soldaten helskindet ned på jorden, hvor han pludselig står ansigt til ansigt med selveste Gud. Soldaten kan ikke forstå, at det sprog, som Gud taler, fordi hans barnesjæl og åndelige værdier er blevet glemt godt og grundigt væk. Gud ønsker, at soldaten skal kende den evige sandhed, men dette afslår soldaten, i det han føler mere tryghed ved bomben. Og gennem det her, der gennemgår soldaten så de 4 studielærer. Temaet i teksten er krig, religion og som spidsborger, første studielærer, der har han de her pligter og ordre. Sproget det er meget formelt og talesprog, og det er meget som gammeldags sprog, som er meget højtideligt, og så er det bibelsprog. Fortællertypen i teksten, det er tredjepersons fortæller, samt der er en masse dialog i teksten, og så er det ydre synsvinkel. Og billedsprog i teksten, der har vi et udkast. Men stjernerne blinkede stadig så nervøst, at han ikke kunne holde synet fast. Her har vi med en personifikation at gøre, da stjerne er et abstrakt begreb, fordi de ikke har menneskelige egenskaber. Eksistentielle træk. De eksistentielle træk i teksten består af, at soldaten gennemgår de 4 studielærer: spidsborger, æstetiker, etiker og religiøs. Soldaten starter som spidsborger, da han bliver bedt om at tage bomben, som en god spidsborger gør. Han bliver så etiker, da han står over for et valg, som han selv skal træffe. Til sidst i teksten bliver han æstetiker, fordi han vælger bomben. Her er også lidt spidsborger. Han kunne have valgt at blive religiøs, men vælger altså en meningsløs tilværelse fanget i hans egen eksistens. Samt så er der dualitet i teksten, og med det menes der, at der gennem teksten er en tilstedeværelse af 2 modsatrettende tendenser. Budskaber i teksten. Essensen af historien er at finde ud af, om han skal begå selvmord eller ikke. Det samme spørgsmål, som Camus stiller. Samtidig udgør teksten en kritik af egoismen. Og til sidst at vise, hvordan ens valg former individet som person.